Tretrinsreglen er en metode til at differentiere funktioner. Tretrinsreglen bruges til differentialregning, da den viser, hvordan man kommer fra differentieringskurventen til grænseværdien af en differenskvotient. Det første trin er at finde en funktion, der skal differentieres, og den kaldes fx. Det er den stigende kurve på tegningen her. Punktet, der differentieres, kaldes for x0. Det er det nederste punkt på x-linjen. Derefter skal vi vælge en tilvækst, eller en variabel, eller delta x, eller h, afhængig af hvordan du udregner den. Og derefter skal du udregne funktionstilvæksten, altså hvordan fx ændrer sig, når x-værdien stiger med delta x fra x0. Det kan ses herover. Når man har fundet delta y, altså stigningen i y-aksen, finder man differentieringskurventen. Når man har differentieringskurventen, lader man delta x gå mod 0 for at få en differentieringskurvient. Man finder altså differentieringskurventen ved at tage grænseværdien af en differentieringskurvient, når h går mod 0, eller falder. Når man har fundet grænseværdien, har man altså differentieringskurventen af f, eller funktionen, og man kan nu udskrifte x0 med x, som han har den afledte funktion f mærke x. Og det vil se nogenlunde sådan her ud. Vi kan se, at trekanten er lidt mindre, eller den er mindre. Og den hedder selvfølgelig trefunktion. I denne opgave skal jeg bevise, at x i anden differentieret er lig med 2x. Det gør jeg ved at bruge tretrinsreglen. Tretrinsreglen bruger man til at bevise, at en funktion er differentiabel på et bestemt punkt, normalt x-aksen. For at jeg kan differentiere forskellen, skal jeg finde et andet punkt. Det første punkt har jeg noteret som x0 på x-aksen, og på y-aksen funktionen x0. Det andet punkt, x0 plus delta x på x-aksen, og på y-aksen funktionen x0 plus delta x. Delta betyder ændring eller en forskel på x-linjen. Disse to punkter er forbundet med en sekant. En sekant er et punkt eller en streg, som er i kontakt med en linje på to forskellige områder, i modsætning til en tangent, som er kun forbundet på et område. Formålet med sekanten er, at jeg skal skrumpe de her forskelle på x0 og x0 plus delta x, indtil det bliver til en tangent, eller så tæt på som muligt. Jeg skal i hvert fald have et punkt, kaldet grænseværdien, som jeg skal finde. Jeg finder den ved at bruge tretrinsformlen, som jeg har skrevet hernede. Og den følges således. Jeg starter med, at funktionen, eller f, parentes x plus delta x, er lig med x plus delta x i anden. Så herefter skal jeg fjerne parenteserne fra x plus delta x i anden. Og det kommer til at stå som fx plus delta x er lig med x i anden plus 2x